Velkommen til alle sammen. Mit navn er Alan Nyman. Jeg er business manager værve og har ansvaret for Hitachi. I dag skal vi tale om hyperkonvergeret platform for Hitachi, og vi har Tony med os til at hjælpe os. Tak for det, Alan. Jeg hedder Tony Frank, og jeg er fra Hitachi, eller Hitachi Vantara, som, er vores fulde navn. Og det, jeg gerne vil gøre i dag, det er at fortælle lidt om, hvad vi kan på, på Hyperconverged, og, og specielt, hvor, der, hvor vi kan man sige, er anderledes end, end andre Hyperconverged-spillere på markedet. Det er også et spørgsmål, jeg ret ofte får fra vores kunder naturligvis. De skal ligesom prøve at finde ud af, hvor, mm. er, hvor er forskellen inden for de forskellige leverandører. Um, og et af de steder, hvor vi har lagt os i scenen, jamen det er inden for performance. Så udkvæd, vil jeg nok sige, meget af vores historik, jamen så kommer vi fra en baggrund, hvor vi har leveret enterprise-systemer, og hvor performance altid har ligesom været det absolut vigtigste. Og det, og det, vi har på, på Performance, det er, at vi har, vi har bygget vores hyperconverged server. Det er selvfølgelig Intel-server, øh, men vi har bygget dem anderledes. Så det, vi går rigtig meget op i, det er at sørge for, at vi har en såkaldt non-blocking-arkitektur. Det vil sige, at vi sørger for, at, at diskene taler direkte med CPU'en. Der er ikke noget forsinkende led eller controller imellem, øh, der kan forsinke det. Og det, vi så har gjort, det er, at vi har baseret det på de absolut nyeste teknologier. Og, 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 og sikre, at det er dem, der indgår i løsningen, og derved opnår den her helt fantastiske performance. Um, og de teknologier, vi har taget i, i brug, som giver den her performance, jamen det er først og fremmest, kan man sige, diskniveauet. Så vi har gået ind og sagt, at vi skal have det yderste inden for, for diske, um, og, og det gør vi så med NVMe-diske, som jo i dag kører med en, med en helt ny protokol som er væsentligt hurtigere end det, man normalt ser også på flash. Væsentligt hurtigere. Um, og det giver, kan man sige, grundperformance øh, i løsningen. Det, som så næsten er endnu vigtigere, det er så på øh, i, i V-sagen, som det her er baseret på, der er der også et kastlag. Og det her kastlag det er det, som virkelig giver øh, performance fordi kastlag er jo det man ligesom rammer første gang, når man kommer ind i, i serveren. Og det kastlag har vi bygget på på teknologien fra Intel, som hedder Optane. Øhm, og, og Optane har den force, at den har en performance, som er næsten lige memory. Og det vil sige, at du får altså en performance på cachen, som er memory-lignende. Og de to så i kombination, altså den her ultra-hurtige cache og den virkelig hurtige NVMe, det gør, at vi får en virkelig imponerende performance. Og, og når vi snakker imponerende performance, jamen, øh, så kan man sige, at hvis du normalt kigger på andre leverandører af, af hyperconverse-løsninger, bygget på, på hvad skal vi kalde det, almindelig flash, jamen, så ligger de måske på noget, der ligner 10, 12, 15 millisekunder i svartid. Når du går og kigger på vores løsninger, så snakker vi altså svartider ned omkring 1 millisekund, måske 2 millisekunder. Markant hurtigere. Markant hurtigere, og det kan virkelig mærkes, øh, også, også hos vores kunder. Og, og det giver jo så også mening på den måde at bruge de her løsninger, der hvor man også har behov for, for krævende applikationer. Så hvis du har en database, som jo lever og ånder af, at den får en god performance, så, så er det den, som, øh, som du kan lægge på den her løsning også. Så det er ligesom det ene, det ene ben af det, det er absolut ja. performance. Den anden ben af det, det er, vi har også gjort at en del i at sørge for, at vi har øhm, en god løsning, når vi, når vi leverer kunden, og kunden har en god oplevelse af hele løsningen. Og det har vi gjort ved, at øh, vi arbejder sammen med VMware, og så har fået klassificeret vores løsninger inden for det, der hedder øh, VMware eller, eller VSAN Global Appliance Solutions. Og det her appliance-ord, jamen det dækker jo netop over, at vi kommer med en samlet løsning. Øhm, så vi kommer med altså en færdig referencearkitektur, vi, vi sørger for, at det er hurtigt at sætte op, når det lander på kundens guld. Og frem for alt er det enkelt at administrere. Uanset hvad det er, du laver i platformen, så gør man det med det samme værktøj. Man arbejder altid fra Vicenter, så man skal ikke lære noget nyt. Man kan Høj, sige, at man kører bare med VCenter, og der ligger det hele i. Øhm, og det, som så ligesom er kronen på værket, det er, at hvis der skulle være et supportproblem, så er der kun et telefonnummer at ringe til. Hvis man ringer til Hitachi, hvis der er behov for support, og det dækker så både hardwaren og VMware. Smart. Kun et sted at, at komme hen. Øhm, og det sidste, vi så har lagt oven på den løsning, jamen, det er så også, at vi har lagt ind, at øh, vi sørger for, hele opgraderingen af platformen, altså for eksempel firmware, mm. hvis der skulle være et eller andet issue der, eller andre dele, foregår øh, enten med vores værktøj, eller som en del af det, der hedder LCM, øh, som er en ny funktion, som er kommet med i, i VS4-7, øh, hvor der altså er et samarbejde med Hitachi og VMware, hvor vi sammen garanterer og tjekker og tester, sikkerhedstester og tester selve firmwaren sammen og det image, der skal rulles på. Og det vil sige, at man kan altså lave en opgradering i én proces. Så det gør det virkelig enkelt for kunden at arbejde på den måde. Tak for det, Tony. Det var spændende information. Vi Cloud Foundation er ved at være hybrid cloud-løsning. Hvordan integrerer den med Hitachi's HCI-platform? Jamen, øh V-Cloud Foundation, som sagt, det er jo det her, det er den her løsning, som VMware har til at lave det software-definerede datacenter eller øh, en hybrid cloud, sådan, så du har mulighed for at have workload både i din private cloud og i din public cloud i en og samme løsning. Øh, og den løsning har vi arbejdet rigtig meget sammen og meget tæt sammen med VMware om at videreudvikle. Øh, og i dag har vi altså det, vi kalder for en, øh, en SDDC appliance løsning, øh, baseret 100% på VMware og deres øh, vCloud Foundation. Og øh, og det, det, vi har gjort, det er, at vi har sørget for, at det er blevet en færdig appliance. Så nogle kunder har gjort det, når de skal bygge et SDDC, Jamen Så er det været ude, kan man sige, at købe lidt af det ene og lidt af det andet og lidt af det tredje, og så satte det sammen. Der har vi sagt, at det er vigtigt for kunden, igen lidt tilbage til det forrige punkt, øhm, at have en, en færdig løsning. Man kommer ud fra en referencearkitektur, så man ved, at stumperne passer sammen, når man køber det. Så vi har så bygget sådan en STDC appliance inden for vores UCP-familie, og, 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 den her appliance består selvfølgelig både af netværksswitche, så du har styr på dit netværk, top og rat switche. Du kan vælge, om det er Cisco, Arista, øh, hvad du gerne vil have. Og så har vi så et stort udvalg af forskellige servere, som så indgår og er, kan man sige, øh, compute-delen af det. Og så bygger det på, på V-sagen som, som, udgangspunkt. Øh, men det er faktisk lige præcis et af de steder, hvor vi, hvor vi gør det lidt anderledes. Men det kommer jeg lige tilbage til. Helt Så, så som sagt, vi har et stort udvalg af forskellige V-sagnoder. Vi har også mulighed for at putte ting ind, der støtter VDI direkte, som jo også er et meget spændende workload, som kører i øjeblikket med alt, vi kender alt for med vores remote workspace, og vi arbejder hjemmefra osv. Så specielt VDI workload det har vi gjort med, at vi tilbyder GPU'er i forskellige størrelser, og det er vores kunder rigtig, rigtig glade for, at man har mulighed for at få en god oplevelse af en remote mm. desktop med, med GPU'er. Så det er også en del af det. Så, så, så det vi gør, det er, at vi, vi understøtter selvfølgelig, der inden for VCF, der snakker man om det her Workload Domains, øh, som er en måde ligesom, at gruppere klosterne på inden under v Cloud Foundation. Og vi støtter selvfølgelig de helt generiske, som svarer til en almindelig VCenter-opsætning øh, med almindelige VM'er. Vi støtter de her øh, forskellige øh, VDI-workloads. Og så det vi også støtter, og det er så det, som, som vi synes er lidt specielt, det er, at vi også tilbyder øh, high-performance workload-domains. Og det kunne være så altså for eksempel Splunk, hvor vi har en reference som kunderne er meget interesserede i, øh, og inden for Oracle eller andre high-performance-databaser. Og, og det vi har gjort, det er faktisk i den helt nye, øh, friske VCF version 4.1, øh, der har vi sammen med, med VMware sørget for at udvikle den kraftigt, sådan, så den taler mere ind til enterprise-segmentet, og de kunder, der gerne vil have mulighed for at få andet end bare det generiske workload. Så, så det vi har gjort, det er, at vi har sørget for, at man, når man installerer Øh, sin, sit workload domain, øh, og faktisk også når man installerer selve VSF-platformen, så kan man simpelthen vælge, hvordan man vil have sit storage lagt ud helt fra fødselen. Og det gør altså, at kunden, ligesom, som jeg nævner, kan vælge de workload domains, men få dem konfigureret til den type performance, de har behov for. Og det gør altså, at man kan simpelthen vælge at, sige, at det skal være v så får man den performance, som man har besluttet ud fra sine noder osv. Men det kan også være VMFS på Fiber Channel, så man kan så tage enten eksisterende Fiber Channel Storage, eller noget nyt frisk Hitachi storage og putte ind under. Og så endelig så kan man tage, kan man sige, det fulde skridt og så bruge V-vold, som jo efterhånden også har nogle år på banen, som er den her virtuelle volume arkitektur. Og den understøtter vi i dag med med ultra high performance på både IP-baseret og Fibre baseret VSP storage fra fra Hitachi. Så, så det giver virkelig nogle muligheder for kunderne. Og, og når, jeg, når jeg snakker om det her med at have god svartid og god performance, så snakker vi altså nogle helt nye termer, øhm, og, og det er vigtigt at forstå. Så her snakker vi altså om workload domains, hvor du kommer ned og snakker om, at du har performance, hvor vi snakker om mikrosekunder. Så det er en helt, helt anden niveau. Øh, normalt, når man taler storage, jeg gjorde det også selv lidt tidligere, der snakker vi om millisekunder. Mm. Øh, her snakker vi altså om mikrosekunder. Så det er virkelig en helt anden type performance, man får. Øhm, det, der selvfølgelig også gør, det er, at hvis man arbejder med ekstern storage som en del af sit VSF-setup, så har du mulighed for at vokse det her, det her storage uafhængigt af den øvrige platform. Og du har ikke den her slags låsning, der normalt er mellem, at når du vokser inden for VSAN, så skal du have vCBU, og du skal have noget VSAN, og du vokser på den måde. Det behøver du ikke, når der er ekstern storage inde under VSF. Så kan man bare skrue op for storageen, hvis det er det, der er behov for, når behovet opstår. Og så endelig en ting, som vi har set øh, en hel del kunder nu være interesseret i, det er at få mulighed for, at når du laver storage, så har du mulighed for at lave det, vi kalder tiered storage. Det vil sige, at du kan altså have et performance lag på storage og samtidig have et lav et, et performance eller arkiv tier i din stories på samme tid. Og det gør altså, at du har den her fleksibilitet. Fordi v sagen har en tendens til at være ret ensartet. Så når du ligesom har besluttet det fra fødslen, jeg skal have køre all flash med den og den her kapacitet, så er det det, du holder dig til efterhånden, som du ruller tingene ud. Det behøver du ikke, når du kører vores form for, for VSF. Tak for det. En anden ting er disaggregated HSI, som er en videreudvikling af en almindelig HSI Ready i ifølge Gartner. Hvor er Hitachi Fantara i forhold til det? Ja, disaggregated er ja, netop altså kan man sige, at den nye kategori, nogen kalder det også uh, hyperconverged version 2, uh, men ideen er jo omkring disaggregated, de det er, at, at uh, det, det giver dig de, de her værdier, som du egentlig har i hyperconverged, med det er enkelt at administrere, det er enkelt at udvide, men du får den her frihed, som du har i at have storage ekstern. Så det er en af tingene. Jeg kommer lige tilbage til resten. Um, det, det vi har gjort faktisk meget tidligt sammen med VMware, det er, at vi har gået ind, og så har vi fokuseret på, hvordan kunne vi få oplevelsen af at have kan man sige, ekstern storage og intern VSA'en storage, til at blive, blive, blive managed på præcis den samme måde. Og, og det er det, vi har gjort ved at udvikle den såkaldte VASA provider øhm, i samarbejde med VMware. Og, og der har vi altså fået udviklet en VASA provider nu, som efterhånden er ved at komme helt op på det niveau, hvor den understøtter alle de egenskaber, som vi faktisk har i vores ekstern storage. Og, og nogle af de egenskaber, det er selvfølgelig det her med, at vi har fået performance til at spille, så du får altså, når du kører med ekstern storage, som en del af din, din disaggregated hyperconverged, som ja, bare er i bund og grund en hyperconverged med ekstern storage, så får du altså den her øh, mikrosekund performance. Så du får en virkelig, virkelig stærk svartid, selvom det er, er pakket ind i en hyperconverged. Så den kan du opnå. Dernæst så kan du opnå nogle af de andre værdier, og en af dem, som er meget populær hos vores kunder, det er jo vores mulighed for at lave den her ægte aktiv-aktiv. Så vi har lavet en meget, meget forenklet øh, måde at løse aktiv-aktiv datacenter på, øh, sådan så du får muligheden for at have den her enterprise-fornemmelse, øh, som kunderne køber ind på, netop med at du får 100% tilgængelighed. Så det er nogle af de ting, som vi har fået med ind i, i Vasa-provideren. Og så endelig den sidste, som er kommet med, som jeg nævnte lidt, det er, at vi nu også understøtter at have v vold med i, i Vasa-provideren. Det har vi også arbejdet rigtig længe med, med, med VMware og var nogle af de første på holdet. Øh, nu, nu er Vold kommet hen i en version, hvor den også understøtter det her med, at du har en, hvad skal vi kalde policy-baseret måde at tilgå din storage på. Det vil sige, du kan altså lave for eksempel en guld- og så sige, at min guldpulje det er mit v-sagen, og det har den performance og kapacitet, der ligger deri. Og så har jeg på toppen, at det er måske en platinpulje, som er så det her eksterne storage. Men det, med det eneste forskel, du mærker, det er, om du vælger guld eller platin, og så sørger systemet for selv at lægge det ud på den platform, det gør. Så der er ikke, du skal ikke være storage-ekspert eller noget som helst andet. Du vælger en guldpulje og siger, giv mig 20 gigabyte, og så laver den det for dig. Så, så det er nogle af de ting. Det, du selvfølgelig får, det nævnte jeg også lidt tidligere, det er den her frihed, jeg skal lære op og ned, som du har lyst til. Men en ting, som er virkelig konkret, og som kunderne roser os for, det er, at vi har et værktøj, som hedder UCP Advisor, som følger med i alle vores, ja, både hyperconverse og disaggregated converse. det er, at du har et, et, værktøj, som hedder UCP Advisor. UCP Advisor gør, at du kan sidde fra V-center, direkte fra V-center, klikke på en ikon, og så sige, jeg vil gerne lave et datastore og så tager den hele processen. Så du kan altså oprette et datastore, en eller anden given størrelse. Du kan gå ind samme sted og klikke og sige, at nu skal det lige vokse med 100 GB. Så siger du expand 100 GB, OK, og så gør den det for dig på cirka 10 sekunder. Så, så, fuldstændig meget, meget enkel måde at gøre det. Og selvfølgelig også, hvis du skal af med det, så skal du heller ikke være ekspert i nogen måde. Du går bare ind og siger slet, og så rytter den op for dig og fjerner datastore. Så super, super nemt for, for administratoren at, at, bruge det. Um, og som nævnt, når du har det her eksterne storage, jamen, så er det jo der, hvor du placerer workload, som, som har behov for den her ultrakrævende performance. Så hvis du virkelig vil have den her mikrosekund oplevelse, hvad man gerne vil, når det er ens database osv., jamen så lægger man det ind i sit kloster, og så lægger man nogle noder og siger, I kører på det her eksterne storage, måske sådan en platin pulje, som jeg nævnte lidt tidligere. der er selvfølgelig også en afledt effekt af det her, og det er, at øh, hvis man placerer storage på ekstern, øh, på storage, til øh, sin kapacitet derude, jamen så får du også den værdi, at det ikke nødvendigvis altid, du behøver at købe ekstra computernoder, og dermed også, du nogle gange kan undgå at købe de sådan, ja, ærligt talt, lidt dyre VSA-licenser. <laughs> øh, det kan godt være, at Jeg synes, det, det, er knap så sjovt, men, men, til gengæld så giver vi jo kunden den her oplevelse. Men det gør, giver i hvert fald kunderne frihed til, at de skal ikke købe VSA-licenser, hver eneste gang de i bund og grund bare har behov for ekstra storage. Så det tror jeg er nogle af de værdier, jeg vil nævne. Tak, spændende. Tak for tiden, Tony, og tak til Tat for at komme og dele de her gode informationer med os. God dag til alle.